Jeg ved ikke, om I ligesom mig har en måned om året, hvor alt det bare skal handle om dart. Og det er selvfølgelig her i december og helt indtil januar, hvor der er VM i dart. Jeg følger også en lille smule med i nogle af de andre turneringer, Premier League og sådan lidt. Men den her ene måned, hvor VM det kører, der er jeg bare fuldt på dartvognen. Og selv på mit mål for 2025, der havde jeg at købe en dartskive og blive pro. Jeg opnåede kun et af mine mål for 2025, og det var ikke at blive professionel dartspiller. Desværre, så det mål, det gentager sig nok i 2026 og 27 og 28 og indtil jeg en dag ikke er her mere. Men jeg tænkte, det kunne være lidt sjovt med nogle dart-reaktionsvideoer for at se nogle af de vildeste moments, lukninger, nogle af de underligste ting, der er sket til en dartkamp. Men i dag, der skal vi altså kigge på de største rage moments af dartspillere. Og ja, vi havde lige et her for et par dage siden, hvor der var en spiller, der valgte at slå til et bord og fuldstændig bløde sin hånd. Jeg ved ikke, om jeg lige kan finde et billede. Prøv lige at se det billede her. Det var sådan, at kampen endte fuldstændig vanvittigt. Og sådan er det altså, når de her gode spillere, de ender med at tabe til nogle af de mindre gode spillere på papiret. Så i dag, der skal vi altså se på The Angriest Moments in Dart History. Lad os gå ind til det, venner. Og lad os allerede nu, venner, smide et like, hvis vi har lyst til at se flere dart-ting. Der er måske nogen af jer, der vil sige, det her det er en gaming-kanal, men jeg skal være ærlig at sige, jeg har ikke lige nogen kanaler, hvor der passer ind med noget dart-reaktion, så det bliver altså gaming-kanalen. Let's go, boys. From a player striking his opponent in the neck to a player walking off stage during a match. Here are 15 of the angriest moments in the history of the dart. angriest moments. Let's go. Championship semi-finals, Phil Taylor and Phil Raymond Taylor og Van Barneveld Barneveld. faced off, with Taylor winning 6-4. Ja. After the match, Barneveld's overly firm handshake led to a verbal and physical confrontation, requiring security intervention. Okay. Og det bliver han altså sur over. Høj. Det gider de ikke. Han hiver også lige ham til sidst, Raymond. Det er ellers nogle af de to her, der har spillet allerlængst tid. Altså Van Barneveld er jo stadig med til VM i år, Phil Taylor er ikke. Men jeg er godt nok, jeg gad godt at høre sådan en mic'd up dartkamp på et tidspunkt, hvor meget lort de snakker til hinanden. Fordi det der med, at de går forbi hinanden hver gang, at en af dem har skudt, det er jo sådan, nogle gange så tænker jeg ikke, man lige kan lade være med lige at smide en, du stinker, eller sådan noget. Lad os komme videre. In that case, it was a handshake that caused the issue. But our next incident was triggered by a lack of one. During the 2012 World Grand Prix, Justin Pipe's win over Kevin Painter led to conflict. Painter felt Pipe took too long to offer a handshake and responded aggressively, hitting Pipe before Pipe celebrated with a dance. Hvad var det der? Så han synes simpelthen, at der går for lang tid, inden han vil give ham hånden. Klapper ham lige. Det gjorde han ikke. Og så laver han simpelthen noget. Okay, det er faktisk ret bladet, det der vil jeg bare lige sige. Han slår mig som en, der godt kunne lave en baglæns salto også. Og så er det den samme igen. Pipe. Bliver han sur på tilskuerne? Dobbelt 16. Bop. Misser. De dart trilt opnieuw. Dobbelt 16. Misser. En ook die derde weer. Gaat er niet in. Og så er han sur på tilskuerne. Det tror jeg bare, man må leve med. Op iemand in het... Hij komt op een gegeven moment een eind. Og så, okay, der vinder han altså også lige modstanderens hjerte. Vil lige at sige. Adrian Lewis, han var så sjov. Became furious with Peter Manley, who distracted him during their match. Lewis walked off stage in anger, but returned to continue the game. Hvad der sker? Så går han bare. Nej, de sveder meget. Og så går han bare. Jeg føler ikke, der er så meget. Nu er vi jo vant til at spille FIFA og sådan noget, ikke? Der bliver man altså ret sur. Jeg vil sige, der er ikke så meget rage moments over det her indtil videre, men jeg håber jo også, de bliver vildere og vildere. Det her, så kommer han ind igen for at spille videre, og det er altså også i starten af kampen nærmest. Nu er han der igen, Adrian. Gervin Price, han er altså en hisseprop. Han er bare en hisseprop. He attempted to hug Price, who angrily pulled away, leading to a physical confrontation separated by the referee. Og så vil han kramme ham bagefter. Det er sgu da også lidt underligt, er det ikke det? Hvem går hen og krammer en, der lige har tabt?
between Price and Adrian Lewis. Not sure what all that's about. I think Adrian Lewis wanted to give him a bit of a hook. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvor gode venner de er, men det er alligevel sådan, okay, det havde jeg nok ikke gjort. Lewis was involved in another incident with a top player in 2021. Adrian Lewis igen og Peter Wright. Finals, Peter Wright accused Adrian Lewis of distracting him during a checkout attempt. The two exchanged heated words, leading to a physical clash that required PDC security intervention. Okay. Peter Wright Double T. to the last 16. Adrian Lewis beaten. And a bit of words on the stage. Det er ikke meget, de slår sig. Jeg havde håbet på slåskamp og alt muligt. Men okay. Ja. Det vil jeg sygt gerne se. Hvis jeg skulle ind og se det der en dag, så håbede jeg, at de blev sure på hinanden. Der er no way Adrian Lewis er der 4 gange i træk. Adrian Lewis accused Jose Justicia of cheating. After winning, Lewis pushed Justicia in the net. Hold op. Se, der skete der noget, venner. Der skete der noget. Han skubbede ham, mand. Well, he's taken out 55 there. There are some words here. I apologise for any of the bad language here that you're getting, but Adrian Lewis has levelled this game up at 4 apiece. Now let's turn away from Lewis and take a look at some other crazy anger moments. Hvad er det, han bliver sur over? 2018 World Grand Prix. Daryl Gurney beat Gary Anderson 3-0. Anderson accused Gurney of making noises, leading to an angry confrontation with Anderson storming off stage. Ej, hvor grineren. Han anklager ham for at lave lyde. Og tænk, hver gang at modstanderen lige skal til at kaste, så bare lige sige miau, eller uff. Det kunne være meget grineren. Nå, jeg ved ikke, om det er forbudt, by the way. Måske. Hvad er det, de siger? Vi tager den ud bagved, så slås vi lige. Giver vi lige hinanden et par på hovedet. Both Anderson and Gurney have been around for a while, unlike Luke Littler, who has already been involved in a notable anger incident. Luke Littler? Jeg troede ikke, han var sådan en hiphop. Jo, mod Pikachu. Ricardo Pietrezco angry. After winning, Ricardo aggressively shook Littler's hand and stormed off stage. Nå, det er simpelthen Pikachu, der bliver sur. Oh, he went for top ball. I'm loving that. Det er simpelthen Pikachu, der bliver sur. He wraps it up with a 16 darter, an average of 104 points. Ham så jeg lige spille i går. Han virker ellers som sådan en sød fyr, men det er han måske ikke. Now let's look at perhaps the most famous darts incident ever. In the 2018 the most famous Grand Slam ever. darts final, Gary Anderson became annoyed with Gerwin Price's over-the-top Ja, okay, han går altså også helt hen i hovedet på mig og jubler. And Price was fine Wow. for his behavior, though he won the match. Absolutely. Og så griner han lige af ham. Han står også helt op i røven på ham, gør han? Gary Anderson har altså virkelig lyst til bare at kaste den lige i hovedet på ham. Ej, det er også flabet. Og det er finalen i The Grand Slam. After a Premier League draw, Daryl Gurney celebrated by approaching Gerwin Price. Okay, what? Det var meget fronteagtigt gjort. Hvem er det, der vinder helt præcist? Når de spiller uafgjort simpelthen. Og så laver han lige den der. Der er altså også nogle store drenge, de dartspillere der. Nogle af dem er lidt store udad til maven, andre af dem de er altså rimelig hakket. Jeg tror, de har mange slåskampe, de bare der. Håber Luke Humphries. Michael Van Gerwen of distracting him during a crucial moment. Van Gerwen reacted angrily, but What? went on to win the game, leading to a verbal exchange. Det er altså 2 af de bedste. 2 af de top 3 bedste lige nu. Hvad? Er det fordi han siger noget til ham der, da de går forbi hinanden? For vi skal have mic'd up. Vi skal have det mic'd up. Det skal vi på. Both of those players are experienced, but it is the inexperience of our next player that caused his opponent's anger. After a 4-year absence from the World Irland mod Cup, Thailand returned in 2023. Thanawat Gawinantawong's Er det noget VM, eller hvad? particularly stepping back before shots, angered the Irish players, especially William O'Connor. At the World Cup of Darts 2023, there was an incident during the match between Ireland and Thailand. Willie O'Connor, who together with Keane Barry represented the Republic of Ireland, felt provoked by the Thai player Thanawat Gawinantawong during the match. It happened with both Keane Barry and O'Connor that the Thai player went so far back in his throw that he collided with the Irish players. It is not clear to throw the players off the game or whether this extra step backwards is part of his style of play. Now let's look at why the crowd caused a player to get angry again. At the 2015 Perth Ej, Adrian Lewis er tilbage. crucial darts Og Gary Anderson, hvad er det? due to the crowd 2015? He blamed the fans for his loss and pointed them out, attempting to get them ejected.
tops for Lewis. Nej. Så peger han på fansene. Det er jo ikke deres skyld, gamle. Det er altså ked af at sige. In big games like that, it is easy to see why players can get angry, like in our next moment. During the 2023 German Springer. Han blev altså også rimelig sur i går. Nico Springer clashed over each other's behavior. Hempel won and celebrated intensely, leading to further conflict and sarcastic reactions from both players. Okay. Has got 1 foot. 140. Var det sarkastisk, det der? Here we go then. Double 10 the target. And double 10 is found, and Florian Hempel. For more darts Okay, videos, what? click on the Oh, screen the right now. most insane moments in dart history. Part 2. Ej, det er noget, vi skal se på et andet tidspunkt. Jeg ved jo ikke engang, om det her det er noget, folk gider at se eller ej. Jeg ved heller ikke, hvor meget af videoen, der bliver klippet ud. Fordi sådan er det med de her reaktionsvideoer, at når du går ind og ser en video, så er der som oftest et par minutter, hvor at, man ikke kan lægge det op for some reason. Men jeg håber, at videoen er kommet op. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt. Kunne I tænke jer at se mere dart-reaktion? Nu hvor hypen er der, så kan vi lige så godt få lagt nogle dart-videoer op. Så smid et like, venner. Subscribe selvfølgelig til kanalen, for at I går glip af en masse andet. Åbenbart både gaming og andet content, eller hvad man siger. Og så ses vi også bare, venner, i næste video.